gør vi det klar. Er I klar? Vi har stropperne klar. Og vi er lige klar til at varme op nu. Vi har lige en opvarmning, inden vi går i gang med det rigtige hårde. Så stille og roligt opvarmning. Vi starter uden stropperne. Håber jeg har sat musikken, hvor den skal være, så vi kan høre både at den tæller ned og at musikken er med. Så vi går klar. Vi skal lave nogle jumping jacks til at starte med. Så vi starter med at køre ned i squat og op her, så vi får opvarmning i vores ben også. Og vi kører ud jumping jacks ned i squat, ned og varm op her. Arbejde, arbejde, arbejde. Spænd i maven og arbejde ned i benene her. Vi er i gang med at varme op, så vi har allerede teknikken med nu. Vi har 10 sekunder mere. Hold ved, hold ved, hold ved. Kom. Hold i det sidste. Sidste tre. Kom. Skal vi i gang med nogle runner stretch. Runner stretch. Der kører vi simpelthen den ene fod foran. Og så vi kan simpelthen så dreje den rundt her. Så vi har den ene fod forrest og den anden, så vi får et godt stræk her for åbnet hoften. Så går vi tilbage i planken. Og frem på det modsatte ben. Så får et godt stræk. Og tilbage. Op og strækker her. Og tilbage. Op og strækker. Lige ind og frem planken. Kort arbejde. Og herfra, der skal vi så lige have hoften til at åbne en lille smule mere. Nu drejer jeg lige lidt, som dere kan se. Så når vi kommer frem her, så presser vi lige på knæet, så vi får hoften til at åbne godt op. Ellers er det det samme. Åbne op. Tilbage. Og åbne op. Vi kan lige nå en mere til der side. Ja. Så skal vi op og have vores stropper. Vi skal squat to row. Albuerne ind til hoften. Og god bred fodstilling, hoftebredde, skulderbredde. Eller samme, det bestemmer I selv, det kommer ind på belastning. Og længere tilbage. Herfra går vi ned i squat. Trækker op. Ned i squat. Trækker op. Så har I bredere fodstilling, så gør I bare det. Må man også gerne. Man må også gerne gå tættere på, så man får lidt mere belastning på. Vigtigst er, at vi får spændt godt i balerne. Hele vejen og trækker til brystet her. Ned, op og spænde balerne. Og træk. Her arbejder benene alt, hvad de kan. Presser op her. Ja. Og træk. Og lige det sidste, vi har lige en, jeg kan godt nå. Og træk. Super godt. Fronten til, albuerne ind til hoften. Crossing balance lunge. Herfra skal vi have knæ til hæl. Op og tappe. Og vi har løftet foden her, så det er balance. Og tilbage og tappe. Værsgo. Knæ til hæl. Op og tappe. Knæ til hæl. Op og tappe. Hvis man synes, det er for let, så kan man lige lave sin sidecrunch her. Hold balancen. Ikke noget med at tappe. Det vurderer man selv, om man er nede her og op at tappe, eller man kan tage en punch på her. Hold teknikken, hold spændingen, og hold en god pres med benet. Vi skifter ben, fronten til, justerer ind, og gør klar til modsat side. Kør ned, op at tappe. Op at tappe. Crunch, hvis man vil. Du er halvvejs. Op og crunchy, kom. Pres ned igennem benet. Hold fast. Ej, vi kan godt lide noget sidste her. Ja, super godt. Overhead streamline squat. Så skal vi lige have hænderne på fodballerne her. Så vi har fat i den. Op over hovedet. Jeg er stadig fronten til. God bred fodstilling. Ned i squat. Samtidig med, at vi presser hænderne bagud over hovedet. Virkelig alt, hvad vi kan. Presser, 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 presser. Det er fuldstændig oprejst. God spænding i koren. Arbejder her. Pres tilbage. Pres, pres, pres. Til halvvejs. Hold ved. Hold ved, hold ved, hold ved. Pres hænderne tilbage. Hen over hovedet. Kom. Pres, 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 pres. Vi er lige ved at være der.
Og så er der en lille vandpause. Godt. Det har jeg nu. Så er den klar til, når vi går i gang igen. Men vinkel, lyd, lys, alt ok. Hej Nita. Er du med på en TRX? Godt. Vi skal til i gang igen. Vi har fået noget vand. Her er faktisk lavet noget, der hedder swimmers pull. Vi har fronten til anker. Vi har hænderne foran vores hofte. Herfra der læner vi os tilbage. Stille og roligt. Og presser ned her igen. Ja. Så læn jeg godt tilbage og hold armene strakte. Og kom ned igen. Er det for hårdt, så ryk længere tilbage. Eller tag en fod tilbage, hvis den har opsat fodstilling. Og lige kan hjælpe og støtte lidt her. Op, og pres ned. Læg godt tilbage. Hold planken, hold spænding. Ja. Hold ved, hold ved, hold ved. Den sidste kan blive nå. Kom. Og pres ned her. Power på. Skal vi kun have fat i den ene strop. Vi skal have albuen ind til hoften. Jeg er stadigvæk fronten til. God bred fodstilling, så vi ikke mister balancen. Herfra der lander vi os tilbage. Og gør klar til og trække op så langt du kan. Værsgo, vi kører. Træk op så langt du kan. Og træk op. Er det for nemt her, så går man lidt tættere på. Er det for svært og for hårdt, så træk lige en lille smule tilbage. Men der skal altså være noget at trække endnu. Arbejde. Og vi er halvvejs. Virkelig får biceps til at arbejde her. Skal virkelig kunne trække nogle bordbomber i aften. Eller hvad hedder det, sådan? Træk nogle. Og sådan der. Så har vi selvfølgelig en arm mere. Jeg skifter altid strop, fordi så slider jeg lige meget på dem. Ja, nogen siger, at det er pjat. Jeg synes, det er jo sådan, jeg tager. Og træk op, så langt I kan. Hold planken hele vejen. Træk op. Op igen. Virkelig få biceps til at arbejde her. Roter hele overkroppen, når I kommer op her. Roter op og træk så langt I kan. Spænd i ballerne, hold planken. Træk vejret. Vi er lige ved at være der. Ja, super godt. Tag fat i begge stropper igen. Herfra skal vi lave lidt af en split dance og fly. Stadig fronten til. Opsæt fodstilling. Hænderne foran kroppen her. Foran hoften. Læner os godt tilbage på det bagerste ben. Og gør klar til at splitte stropperne op her. Kommer tilbage, lige pres i håndtagene, og modsat. Så hold lige pres i håndtagene. Både når du presser, og når du trækker. Op her, kom. Ja. Så lige pres ned, og træk i den øverste. Virkelig pres her. Spænd i kårene, træk ribbenene ind under dig. Ikke noget mere. Og flitsbue her. Ej, nej, nej, nej. Ja. Godt. Så selv lægger vi stropperne et øjeblik. Skal vi lave nogle burpees? Nogle rigtig gode, super, super, super gode burpees. Vi op og hoppe, kommer ned i squat og hopper tilbage. Op og hop, ned i squat, hop tilbage. Man må gerne lave push-up, tilbage i squat, op og hop. Man laver push-up, hvis man kan, eller så holder man bare planken her, hopper tilbage og kommer op. Man kan også lave det der anden gang. Så man laver planken ind imellem. Og laver push-up hver anden gang. Ja, super godt. Forward. Langt forward. Og forward lunge. Wall slide. Alternating. Så vi skal have fuld længde på stropperne. Så jeg ryggen til. Og hænderne lige foran skulderen her. Så går vi et skridt, stort skridt frem. Kører ned i vores slide her. Kom op igen. Og tilbage. Skifter ben. Og ned. Presser skulderbladene sammen her. Tilbage. Presser skulderbladene sammen og ned. Op igen. Presser ned i benene, når vi skal tilbage her. Ned.
Skubber ned med det ben, vi skal slå på her. Ned igen. Sammen skulderbladene. Og kom op. Spænd maven. Hold en god core. Læg benene ind under jer. Kig, hvis vi når jer mere. Ja, super godt. Så skal vi have midtlængde igen. Single arm row. Fronten til. Det vil sige, at vi skal kun bruge én strop. Vi kan lægge den anden arm op her. Skulderbredt afstand på fødderne. Start med det. Læg jer tilbage. Og træk op i en row her. Single arm. Det er vigtigt, at I ikke kommer til at rotere, som vi gjorde lige før. Men vi holder fuldstændig stabil core og trækker op her. Man kan også, hvis man vil, holde armen frem her, så man føler, man har linjen her. Man kan lægge mere belastning på, hvis man synes, det er for let. Så kan man bare lige lægge mere belastning på. Og træk. Og vi har selvfølgelig to arme, så også her skal vi have den anden også. Og træk. Spænd i ballerne. Hold spænding i baller her. Sæt armen, hvor I føler, det er bedst for jer. Træk op. Det er den her arm, der arbejder. Biceps er virkelig på arbejde her. Husk at trække vejret. Spænd ballerne. Ja, jeg er super, super god, når vi skal ud og fælde træer. Næste gang, det bliver jul. Og pause. Fuld længde igen. Vi skal lave rollouts. Standing rollouts. Den her håndtag her holder ved lige ud foran kroppen. Og herfra der skal vi så rulle ud her. Og tilbage. Spænd godt i kåren. Spænd virkelig jeres mave her. Og tilbage. Så vi ruller simpelthen ned mod gulvet. Armen op over hovedet. Vigtigste fokus. Spænd i mave. Spænd i ballerne. Hold en fast planke. Den skal simpelthen være så strakt og så fast. Det er den bedste planke i byggemarkedet. Ja. Og tilbage. Speed skaters. Vi skal have fuld. Nej. Midtlængde igen. Fronten til andre position. Albuerne til hoften. God bred forestilling. Og vi skal hoppe her fra side til side til speed skaters. Nu skal vi have tempoet lidt op. For vi har en vandpause lige om lidt. Så godt med power på. Skub fra på det ben herover, I hopper over på. Skubber. Det er benet, der arbejder. Dem her, de er bare støtte. Så arbejde med det ben, I står på. Virkelig skub fra. I skal virkelig ud og hoppe højt. I skal ud og nå de æbler, der sidder alt øverst i æbletræet. De er kommet i lommerne. Og vand. Har I fundet jeres underlag? Så får I lige 2 sekunder til det. I kan se, I lige hoppet fra. Er I med igen? Er I med igen? Det håber jeg. Så kører vi nemlig videre her. Prøv lige igen. Jeg håber, I er med igen. Vi skal have midtlæglængde på stropperne. Vi skal have tæerne i her. Vend rundt. Op. Til crunches. Træk til brystet her. Pres brystkassen væk fra underlaget. Sæt poterne godt solidt ned i gulvet. Så lad bjørneklørene bare
plantet ned i gulvet her. Og træk til brystkamp. Vi halvvejs. Hold ned. Pres hælen mod håndtaget. Hold spænding i maven. Hold ned, hold ned, hold ned. Vi er der lige straks. Ja, super godt. Mountain climbers. Er I klar til det? Vi holder samme position. Vi kommer op igen. Presser knæene op her. Og så kører vi altså mountain climbers. Spænd i kåren. Pres brystkassen væk fra udlæret. Hold godt fast. Hold ned, hold ned, hold ned. 20 meter, kom så, kom så. Pres jer selv væk fra underlaget. Ikke noget med at hænge i skulderen her. Pres brystkassen op. Halvvejs, kom så. Woo! Kom, kom, kom. Lige pres til håndtagene. Ikke noget med at save stropperne. Hold ned, hold ned. 5 mere. Woo! Og pause. Så skal vi op på siden. Vi skal have den forreste fod øverst. Albuen ind under skulderen. Og pres op. Kom ind til at presse her. Kunne I se det? Pres jer selv op mod loftet. Hold en god sideplanke her. Ikke noget med at hænge og dinge hernede. Pres godt op. Spænd, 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 spænd. Og pres skulderen væk fra underlaget også her. Så pres alt op og spænd alt, hvad I kan. Pres ned i stropperne med fødderne. Hold ned, hold ned, hold ned. Og vi har en side mere, så vi skal lige skifte rundt. Hold fødderne i stropperne. Forreste fod er stadig øverst. Albuen under skulderen. Og pres op. Spænd i ballerne, spænd i maven. Hold den her. Pres jer væk fra underlaget. Hold ned, hold ned, hold ned. Pres op, pres op, kom. Spænd, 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 spænd. Lige pres i stropperne. Pres fødderne ned mod gulvet. Hoften op mod loftet. Og brystet op. Rank. Og fast på det. Woo! Super godt. Lille pause igen. Og så skal vi op og stå. Vi skal have midtlænke på stropperne. Vi skal have swimmers pull igen. Her. Læner jeg godt tilbage. Og presser ned. Er det for let, så går I frem. Er det for svært, så går I lidt tilbage. Og det var her, hvor I kunne tage en fod til støtte her. Så det har en opsat fodstilling. Og en lille støtte. Pres ned. Pres ned. Alt hvad I kan. Triceps arbejder. Det er sådan her, vi klargør, til vi lige kan løfte os selv op fra poolen af til sommer. Gode, stærke arme. Og en lille pause. Laver vi power pull igen. Albuen ind til hoften, fronten til. God bred fodstilling. Læner tilbage og gør jer lange. Og så trækker vi op, så langt vi kan. Og kommer tilbage. Ja, og forfra. Bliv ved her. Træk vejret. Spænd i ballerne. Lige 10 sekunder igen. Hold ved, vi skal skifte arm lige om lidt. Træk. Skal så være noget at arbejde med. Anden gang vi laver den her. Godt. Med belastning. Woo! Så skifter vi. Strop arm. Ja. Længe tilbage. Og træk op. Spænd i de baller der. De æbler, vi var hen og plukke lige før, dem har vi i lommerne nu, og de er bare gode. De er virkelig sprøde. Og træk. Hold ved, vi lige er der. Træk op, så langt vi kan. Ja. Så skal vi splitte den. Split den altså i fly. Igen, opsæt fodstilling. Skift gerne fod, så I gør det modsatte af, hvad I gjorde før. Så kroppen bliver lige resettet. Og læn jer godt tilbage her. Og kom op og split. Er det for nemt herfra, så træk jeg selvfølgelig en lille smule fremad. Så vi får lidt mere belastning på her tilbage. Og man bukker bare lige benet, så man kommer ned
og står her. Lige pres i håndtagene. Pres ned på den forreste. Træk op i den øverste. Spænd i maven. Hold planken. Rib ind ind under jer. Træk vejret. Woo. Ja. Så er vi tilbage til de der fantastiske burpees. Er I klar? Så skal vi nemlig tage i gang. Skal vi se, om jeg kan snakke her. Vi skal op og hoppe. Og ned i burpee. Ned. Pas den på sig. Op og hoppe igen. Og tilbage. Hold nu med. Vi har en lille anden pause lige om lidt. Happy New Year for you as well. Thank you. Er I klar til det næste, der skal ske her? Vi skal have fuld længde igen. Vi skal lige skifte lidt på længderne på stroppen. Vi skal have fuld længde. Vi skal have ryggen til. Vi skal have forward long towards right. Så hænderne lige foran skuldrene. Foran kroppen. Og så tager vi et stort skridt frem. Stort skridt frem. Presser skulderbladene sammen her, og kommer op igen. Presser os tilbage. Og skulderbladene sammen her, og pres ned i håndtagene og tilbage. Og skift. Pres ned. Pres skulderbladene sammen. Pres ned i håndtagene, og pres dig selv væk. Tilbage. Hvis I når en mere. Pres ned her. Ja, super godt. Så skal vi have midtlængde igen. Single arm row. Så nu er vi tilbage til den her. Enkelte arm, der skal arbejde. Vi skal enten fæste den her. Eller strække armen. God bred fodstilling, så vi ikke mister balancen. Og træk til brystet. Fronten til igen, og vi trækker op så langt vi kan her. Træk ind til bryst, og tilbage i en row, single arm, træk til bryst. Vigtigt, at I holder spænding, så I ikke roterer her, du er ikke. Træk op og hold spændingen hele vejen. Ballerne, lårene, maven. Ja, og vi skal have modsatte arm. Spænd i ballerne, spænd i maven. Der skal være noget at trække i den her gang, anden gang. Masser af belastning på. Og træk. Det er 10 sekunder igen. Ja. Så skal vi lave vores rollouts. Fuld længde igen. Ryggen til. Roll up. Hænderne lige foran, skuldrene lige foran kroppen. Og så ruller vi ud herfra. Er det for hårdt her, så gå tættere på. Og vi ruller ud. Vi spænder alt, hvad vi kan i maven. Spænd jeres kår, alt hvad I kan. Rul ud her, stille og roligt. Om jeg samlet fødder, eller lidt mere afstand, det bestemmer I selv. Jo mere afstand, jo bedre kan I holde balancen. Ja. Speed skaters. Midtlængde på stropperne. Fronten til. Albuen ind til hoften. God bred fodstilling, og vi er klar til at hoppe fra side til side. Ja.
Værsgo. Masser af power. Tempo. Og arbejde ned i benene. Hænderne er en støtte. Det er benene, der presser os op her. Presser væk her. Træner til, at vi kommer op og holder nå. Vi øver os lave til sommer. Helt op top med træ. Højt op. Ja. Midtlæg længde. Underlagene frem igen. Tager det i. Og ryggen til. Godt. Lidt arme. Og vi er op og stå igen. Op til crunches. Op. Crunch. Hold lige pres i stropperne. Så ikke noget med at tage den her. Hold spænding i maven. Synes I, det bliver hårdt på et tidspunkt? Så lige kom ned. Støt knæene. Kom op igen og fang den igen. Kan man altid gøre, når man arbejder her. Med crunches, når man climbers, når man laver de her core øvelser. Vi skal have os mange som climbers. Same position. Op med fødderne her. Og vi kører. Mountain climbers. Pres brystet væk fra nedad. Hænderne går også lidt plantet i gulvet. Spænd med ham. Spænd. Vi er halvvejs. Kom. Hold ved. Spænd i ballerne, spænd i maven. Kom. Woo! Sideplanke. Vi skal om på siden. Forreste fod øverst. Albuen ind under skulderen. Og løft op. Vi har fødderne lige under ankerpositionen. Presser op her. Hoften op. Holder den. Vi er halvvejs. Hold ved. Her. Spænd. Og igen. Følg af i folk, så kom ned og støt. Og kom op igen og fang den igen. Og spænd godt op og hold den. Det sidste her. Man kan altid lige komme ned og støtte og slappe af. Og komme tilbage igen. Modsat side. Hold fødderne i. Forreste fod øverst. Siden til. Liggende. Albuen under skulderen. Og pas op. Spænd. Ballerne, lårene, maven. Brystet her. Rank og flot. Spænd. Pres tæerne ned mod gulvet. Ned i håndtagene. Spænd. Og hold den. Ja. Vand. En lille kraft igen. Så få lidt vand igen. Få lidt at drikke. Skal lige have smidt underlaget væk igen. Og vi skal have midt længe på stropperne. Sidste tår vand, så er vi klar. Vi skal nemlig have pistols. Kør lige lidt mere gas på benene. Midtlænge på stropperne, fronten til, albuen ind til hoften. Og så står vi på et ben. Det ben, vi står på, er lige ude fremme i positionen. Hvis vi gerne når 10, så hold fast her. Pres op. Nu 5. Høj ved. Man kan nå på den tid, der er.
Kom så. Nummer 6. Spænd i maven. Kom. Hold ved. Pres ned igennem benet. Er I med? Vi er lige straks på 10. Kom. Det er 10. Hold nu ved. Hold ved. Pres, pres, pres. 11. Og 12. Ja, tak. Kan I mærke det i ballerne? Få pulsen og få pause. Vi er færdige med det hårde arbejde. Nu skal vi strække lidt ud. Fronten til, albuen ind til hoften. Og bred fodstilling. Vi skal lave en hip hinge. Så vi lader os bare stille og roligt frem her. Helt ned med hovedet ned mellem armene. Så vi virkelig strækker alt, hvad vi kan her. Strækker bare armene godt frem foran os. Og slapper helt af. Træk vejret, kom op. Herfra der kører vi modsat til en lower back stretch. Og undskyld, lidt den her vej. Undskyld min lower back stretch, så vi lader bagdelen falde tilbage. Alt det vi kan. Alt det vi kan. Lommerne er fulde af sten, er tunge, tunge, tunge. Og vi lader bare bagdelen falde tilbage. Alt det vi kan. Strækker armen, strækker ryggen, strækker alting. Og træk vejret, lagt godt efter. Ja, kom op igen. Så jeg lige får armene stadig her ind til hoften. Så skal vi lave cross-hack stretch herfra. Først til den ene side. Vi kører over til den ene side. Og lad os falde godt tilbage. Slipper med foden herover til den ene side. Og strækker op mod loftet. Vi kan godt lade os lidt fremad, så kommer strækket lidt mere på indersiden. Så lander lidt frem her. Kom tilbage. Og vi kommer op og skifter side. Kom ned igen her modsat side. Løft foden op. Herfra der lander vi os fremad. Og et godt stræk på indersiden af benet. Hold den, hold den, hold den. Kom tilbage. Og hele vejen op. Ja, så samler vi fødderne. Vi skal lave en figure four stretch. Albuen er stadig ind til hoften. Herfra sætter vi knæet over den ned. Foden over knæet. Og kommer ned og sidder. Slapper af i hænderne, slapper af i skuldrene. Ikke noget med at sidde heroppe og spænde alt, hvad jeg kan. Bare lad jer falde tilbage. Lad jer være tunge. Og træk vejret. Helt dernede, hvad jeg kan mærke, strækker med bagsiden. Vi kommer op, og vi skifter ben. Og kommer ned og sidder. Slap af alt, det kan. Ikke noget med at sidde heroppe. Tilbage. Ned og puste ud. Og vi kommer op. Så vender vi ryggen til, så vender vi ryggen til jer i et øjeblik. Herfra har vi armene til side. Går så langt frem vi kan. Vi strækker brystet her. Alt det vi kan. Er I med? Vi har et godt stræk på brystet. Træder et skridt frem, så vi får lidt mere stræk. Og så kører vi ud til den ene side her. Hold ved. Hold ved, hold ved. Og vi kommer tilbage igen. Og vi strækker brystet alt, hvad vi kan. Kom tilbage til samme ben igen. Herfra der tager vi armene op over hovedet. Vi går frem og strækker. Og herfra skal vi så have modsatte ben frem. Modsatte ben frem, så vi strækker endnu mere i brystet. Skuldrene. Stræk alt, hvad I kan. Træk vejret. Ind. Og pust ud. Så roterer vi ned til den ene side her. Så vi igen strækker. Og vi får armene op over hovedet igen. Strækker, vi kan passe på, at vi står op lidt nu her. Men lige hold kort spændt, kort straks. Så det er benet, og pas
tager vi tilbage. Kommer helt tilbage. Hele vejen ned. Og slipper stropperne. Jeg strækker bare siden her. Og kommer. Det var det. Tak for i dag. Så er jeg kun tilbage at sige tusind tak for nu. Og rigtig, rigtig godt nytår. Og så skal vi jo lige huske det vigtigste. Spille med det hele. Vi skal nemlig skåle og sige godt nytår.